Nu trykker du bare på de knapper der. Wow. Vi elsker at finde på ting. Vi elsker at finde på nye ting, og noget, som ikke, vi ikke har prøvet før. Der bliver det jo vigtigt at invitere folk ind til at teste os tidligt. Det kan jo se så fint og tøft ud, men hvis der er ingen, der brygger det, og publikum ikke skønner, hvad de skal gøre, så har vi jo fejlet totalt, og der har vi jo ikke en udstilling. Nej, men vi ser det jo Hos os i Able Magic, så er testing helt centralt i alt, hvad vi gør. Fordi vi kan have så mange antagelser selv, men det er jo målgruppen og de, som skal faktisk bruge det til sidst, som er de ægte eksperter. Så det er kæmpevigtigt, at det er brugervenligt og intuitivt.